Hvis vi nu lige bliver ved dommerne, kan du så sige, hvad synes du er det bedste ved Blachman? Man kan jo se, at I fungerer godt sammen, I tre dommer. Hvad er det bedste ved Blachman? Men jeg synes, Thomas er et fantastisk menneske. Enormt, altså, han er en tosse jo. Altså, et helt specielt type ego, som jeg ikke har set lignende hos nogen andre mennesker. Hvad så er det værste ved ham? Ja, det var egentlig ikke det bedste, vil sige. Men det bedste er for mig en kær gammel ven, som jeg har fantastisk humor sammen med, og som jeg kan diskutere kunst og smag og mennesker og idéer og film og alting med. Og aldrig keder mig i hans selskab. Og vi har det altid, vi har altid haft den kemi, som har været helt unik, og det skal man jo passe på her i livet, når man møder det. Og så bliver vi så sat ind i det her forum, hvor man har det konkurrenceelement, som i hvert fald efter sæson 2 ikke var skide godt for venskabet. Da jeg stod med fire af hans rejects i finalen, der var han sgu ikke så, der synes jeg ikke han var så hvad er det rigtige ord? Nej, der var han sgu perfid. Og der blev det nok. Og der var det ikke sjovt mere, det var ikke fair over for deltagerne, det var ikke fair over for det arbejde, man lægger i det. Det var ikke fair over for rent faktisk, at det var lykkedes at skabe en gruppe, som var, du ved, gjorde det fantastisk og var ved at vinde det hele for første gang i verden. Det var bare ærgerligt, at det nåede til det plan. Hvad er så det bedste ved Lina Raften? Jeg synes, Lina er... Altså, Lina, hun er bare en pisse sej pige, fordi hun er sindssygt disciplineret. Klart mest struktureret af os tre. Klart mest velforberedte. Og så er hun bare et menneske, som også er enormt, synes jeg, selverkendende. Og søger selverkendelse. Hun arbejder med sig selv. Så det er altid rart at være sammen med folk, der er åben for at vokse og lære. Og det synes jeg, er en af hendes rigtig gode kvaliteter. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.